Introduktionsvideo. Der findes 3 forskellige måder, en eksponentiel funktion kan se ud på. Den ene, det er hvis a er større end 1, den anden, det er hvis a er lige med 1, og den tredje, det er hvis a er mellem 0 og 1. Hvis a er over 1, så er eksponentiel funktion voksende. Hvis a er lige med 1, så er a konstant, og dermed så vil den hverken stige eller aftage. Og hvis a er mellem 0 eller 1, så er eksponentiel funktionen aftage. En eksponentiel funktion betyder disse variabler således: a er lige med fremskrivningsfaktoren, b er lige med begyndelsesværdi, startværdi, og det er også der, hvor at grafen skær på y-aksen, r er lige med vækstraten, og x er lige med variablen. Her har vi et eksempel på, hvordan en eksponentiel funktion kan se ud. Vi har startet med at indsætte punkterne i et sideben, hvorefter vi har tegnet dem ind i en koordinatsystem. Og vores x-værdi står for år, og vores y-værdi står for kroner. Funktionen her i vores eksempel, den er voksende på grund af, at a er over 1, nemlig 1,25. Her ses forskriften og ligningen for eksempel af en eksponentiel funktion. Startværdien, altså b, det er 2000, og fremskrivningsfaktoren, altså vores a, det er 1,25. Det vil sige, at beløbet i banken stiger med 25% hvert år, da x stod for år og y stod for kroner. Det her det er et godt eksempel på renters rente, altså beløbet stiger hurtigere og hurtigere, da renterne tager renter af hele beløbet plus renterne for forrige stigning. Bestemmelse af forskrift og anvendelse. Vi kan ved hjælp af topunktsformen for eksponentielle funktioner bestemme vores a-værdi og senere hen vores b-værdi. Vores a-værdi bestemmes på følgende måde. A lige med x2 minus x1, hvilket giver os et tal, som er den pågældende rod, hvor vi derefter siger y2 minus y1, som er vores 2 punkter i vores koordinatsystem. Her gives et eksempel på bestemmelse af a ved hjælp af topunktsformen. Vi indsætter de kendte værdier på x'ernes og y'ernes pladser, og derefter beregner vi vores a-værdi, som ender med at give 1,326, som viser, at vores graf er voksende og vokser med 32,6% hver gang vi går 1 ud af x-aksen. 1,326 er altså vores fremskrivningsfaktor. Derefter fortsætter vi med bestemmelsen af b. Vi regner først a, da vi skal bruge den i vores bestemmelse af b. B er lige med y1 delt med a i x1. Som tidligere vist, kunne vi også have skrevet b lige med y2 delt med a i x2. Vi indsætter nu også vores kendte værdier, hvorefter vi beregner b, som ender med at give 0,732, som så også er vores begyndelsesværdi. Derudfra kan vi konkludere vores forskrift er følgende. f af x lige med 0,732 gange med 1,326 opløftet i x. Ud fra en eksponentiel funktion kan man opstille et eksempel med tallene fra video 2. Vi starter med at sige, at vi har en ko, som producerer 0,73 liter, og hvert år så stiger produktionen af mælken for den her ko med 32%. Det vil sige, at forskriften for den her ko vil hedde 0,73 gange med 1,32 i x. Egenskaber ved eksponentiel vækst. En eksponentiel funktion har plus gange vækst. Det vil sige, at hver gang x plusses med 1, så skal y ganges med a, som er fremskrivningsfaktoren. Derfor kalder man det plus gange vækst, da x skal plusses og y skal ganges. I en eksponentiel funktion kan man beregne halveringstiden og fordoblingstiden.
Dette kalder man også halveringskonstanten og fordoblingskonstanten. Fordoblingskonstanten betyder, hvor mange gange x skal gå hen af x-aksen, før y-værdien fordobles. Som vist i eksemplet, hvor vi beregner fordoblingskonstanten, bruger vi a fra eksempel i video 1, altså 1,25. Man beregner fordoblingskonstanten ved 10-tals logaritme 2 divideret med 10-tals logaritme a. Som man kan se giver a 3,10. Det vil sige, at man går 3,10 hen ad x-aksen, før y-værdien bliver fordoblet. Halveringskonstanten er stort set det samme som fordoblingskonstanten, bare omvendt. Det vil sige, at det betyder, at når man går 1 hen ad x-aksen, bliver y-værdien halveret. Til gengæld, hvis det skulle være helt rigtigt, så kan man ikke bruge det her eksempel, da man kun kan bruge halveringstiden, altså halveringskonstanten, hvis a er under 1, da man ikke kan bruge halveringskonstanten i en funktion, hvor a er voksne. Som vist i eksemplet her, har vi også brugt a fra eksemplet i video 1, og ved halveringskonstanten bliver givet ved 10-tals logaritme 1,5 divideret med 10-tals logaritme a. Som man kan se, så giver det minus 3,1. Det er som sagt fordi, at det her ikke kan lade sig gøre, da man kun kan bruge halveringskonstanten til en a, som er under 1.